mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg har en idé, og den idé, den kræver lidt, jeg får mit kamera fundet frem og laver en timelap til dig også. Men det, det faktisk helt præcis går ud på, det er, at jeg vil gerne tage det her bord herinde. Så tager vi lige og giver os selv noget lys her. Sådan der. Jeg fik en idé. Efter at have lavet det her, den her video her, så fik jeg en idé. Det bor på jul. Det vil da ikke være en fjollet idé. Så nu tømmer jeg lige det bord der. Og så herovre i værkstedet. Lad os lige gå over i værkstedet. Fordi over i værkstedet, der har jeg nemlig nogle jul, som jeg tænkte, det kunne da være monstersmart at lige knalde dem på. Og dem har jeg faktisk købt en gang nede i alle de 2 år tilbage eller sådan noget, og tænkte, jeg skal nok få brug for dem på et eller andet tidspunkt. Jul kan man altid bruge. Og det er simpelthen dagen i dag. Så tager jeg lige dem her og knalder dem på det bord derinde, så kan jeg bevæge det rundt i stuen, som jeg har lyst til. Jeg tror, jeg kommer til at bruge det bord til meget mere end bare lige den ene, det ene klip, som jeg har lavet der. Så bare lige sådan, i tilfælde far skulle se det her, så vil jeg gerne have lov til at undskylde far, hvis det ikke var din plan med bordet her, at du mente, det skulle gå til et bedre formål, men jeg kommer så godt nok til at bore lidt i det nu. Så bare gerne lige lov til at undskylde til min far. Her ligger det så på hovedet, og så regner jeg med at bore 4 huller for, altså simpelthen bore for. Sådan så skruerne ikke smadrer bordbenet, så man kan pille det af igen, hvis det er det, man har planer om. Hvis det skulle gives videre eller sælges videre eller et eller andet. Jeg havde faktisk planer om, at det skulle være til min niece. Men jeg ved ikke, om hun er til mørk og dyster træ og tunge møbler. Eller om hun skal have noget let og fint og så i en lille lejlighed. Jeg ved slet ikke, hvordan hun ledes med hende. Hun bor jo stadigvæk hjemme hos mor. Ja, hun er vist kun 16 eller 17, 16. Hun er lige blevet 16. Og jeg tror, hun blev 17 eller 18. Jeg kan ikke huske det. Jeg er en mega dårlig onkel. Undskyld, hvis du ser det her. Så vil jeg gerne lige lov at sige undskyld til dig også. Det går super godt. Undskyld til familien. Sådan pusklorien og rusten. Nej, okay, bare drop det. Vi kører videre. Bor huller. Hjul på. Nu skal jeg se, om jeg kan få det rejst op igen. Det bliver nok mere vanskeligt, end jeg lige regner med. Så der kunne det faktisk være godt at have haft en, der lige kunne være med til at tage en hånd. Men vi kører med. Værktøjskasse fra et andet projekt. Toshi Smart er sådan en til at stå klar til at lige at... Yes. Sådan der, så er alle 4 hjul sat på. Lad os lige give dem et swing, ikke? Mr. Swing King. Så skal vi have bordet op og stå. Det er jeg sådan lidt spændt på, så se om jeg kan klare det ene mand. Eller om det faktisk går hen og giver problemer.
For nu der er jul på, hvor der A plejer at være jul. Og så vil jeg tænke, om der er en ninja måde at gøre det på, hvor man ligesom tager og bukker den hen over noget, eller vender den hen over noget, eller man skal rejse den op på den lange led i stedet for. Fordi når den så er op at stå, så kan jeg måske selv tage og så kringe den rundt. Eller skal den op på nogle stole? Den tænker jeg lige over. Hvis man laver tingene ordentligt, så kan tingene også holde til et. Sådan der, jeg fik det kæmpet op på to hjul og tog en chance. Og da jeg så stod der, så kunne jeg godt se, det her, det kan gå den ene eller den anden vej. Det kunne gå ud over mine testikler, fordi de lå lige på hjørnet. Jeg havde meget, meget kav fat i det bord, men den rullede ikke frem, og det er jeg faktisk lidt begejstret for, at den ikke gjorde, for det kunne godt have gjort den ene eller den anden, både skinneben og alt muligt. Når det første hjul på noget, så er det noget mere livligt, end hvad man måtte til. Så er der hjul på, det kan rotere. Og det kan også stå fast. Så fast som det nu kan stå. Altså, det er stadigvæk et ældre bord, et livligt bord. Men det var det faktisk også dengang, det stod på alle fire, uden hjul under. Men nu er det praktisk, og jeg kan flytte på det, som jeg har behov for det. Og det her, det er jo et stort studieagt i noget eller andet. Så jeg tror faktisk lige, de to der, de skal væk. Ja. Jebber. Det var sådan set rart lige at få det gjort, fordi nu har jeg nemlig et bord, som jeg kan bruge til noget, og som jeg så kan flytte rundt på efter egen ønske. Og samtidig så er det kommet op i en lidt anden højde, hvor jeg vil sige, nu er det godt at stå ved os. Og jeg har lidt en plan om at skal have lavet en omplantningsvideo. Hvorfor det, Brian? Jamen det ved jeg ikke. Jeg har lyst til at lave den, fordi jeg synes, det kunne være sjovt, underligt eller anderledes, eller bare en video til jer. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der står og mangler information om, hvordan man vil ledes med plantevideoer. Så tænker jeg, så laver jeg lige sådan en også. Man skal gerne kunne finde så meget tårlig information herovre, som overhovedet muligt. Det har jeg det godt med. Så ved jeg også, at jeg beriger jer med noget. Fordi samtidig med, at jeg beriger jer med noget, så lærer jeg også af det. For det er ikke alting, jeg ved noget om, og så tænker jeg, så er jeg nødt til at undersøge det, nødt til at gå lidt nærmere så er jeg nødt til at gå lidt nærmere i sømmene for at ind og søge efter det på internet og finde ud af, hvad har der andre, der har lavet og sådan noget. Og nu er det sådan en indendørs plante, så du kan ikke bare gå ud og købe jord. Det har jeg så fundet ud af i dag. Du kan heller ikke bare tage jorden ud fra haven af, fordi den er for kompakt til, at vandet kan løbe igennem og trænge ned til rødderne og sådan. Det vidste jeg slet ikke. Så jeg havde sådan lidt, what? Men lad os nu gemme det her til en anden video, i stedet for Brian at stå og lukke hele pivetøjet ud lige nu her. Så mit navn er Brian. Dammit! I ved godt, hvad jeg mangler. Jeg skal lige have den findet. Tror jeg efterlod den herinde. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg skifter lins lige her. Og jeg brugte den til jer til at starte ud med. Der var lige et ømme mere. Super godt, Brian. Og brug lige 2 minutter på at finde den kapsel med jer på. Så I ligesom kan se, hvor underligt man kan gå og drive tiden med ingenting. Der er kameraet. Men der er ingen kapseldæksel på. Hvor filen er det henne? Det sad jo lige der, Brian. Så har jeg lavet mørklagt timelapse til jer. Ej, det kan jeg slet. Mit navn er Brian.
Det var den danske brumbasse. Tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.